Hej. Jeg har lige lavet lidt kvalitet til YouTube. Og jeg ved godt, hvis jeg må bare ikke så farlige ting. Det var faktisk heller ikke farlige ting. Det var stille og roligt, og så lavede jeg folk lille ting og det der. Den har kørt i 26 minutter. Og det der sekunder, det kører alt for hurtigt. Kan I huske min bule fra den anden dag? Hvor er det mit knæ? Vi kan lige gå i sin og snuse. Skal vi se? Det er bare lige væk. Hvad laver du, Magnus? Martin, med dig. Sæt dig op. Synes du, det var video? Er den god? Ja, men jeg filmer stadigvæk. Nå, filmer stadigvæk. Vil du også have en is? Nej, ikke endnu. Du har sikkert ikke kan se det, det træk til mis. Nu vil jeg godt. Nu vil jeg godt holde et møde. Vi starter med det her møde. For nu af, der skal alle børn ikke gå i seng. I dag, der står i den her bog, alle børn de skal ikke gå i seng klokken 8, og alle voksne skal gå i seng klokken 6. Og